velkommen til vloggen i dag. Min mor, hun kommer lige om lidt. Eller jeg skal i hvert fald i centeret. Og så skal jeg se, om jeg kan finde en task. Sådan en, de der rigtige, man har computer i og sådan noget. En computertask. Egentlig bare til den der, det store lokum af en computer, jeg har fået. Jeg skal se, om jeg kan finde en task til den. Fordi der er ikke nogen af min rygsæk, den kan nå ligge i. Eller jeg ved ikke om den. Det kan sikkert godt nå ligge i min fjeldrevne, men sådan bare heller ikke beskyttet ordentligt. Og i min kamerataske, som har været rimelig dyr, der er den sgu for stor til. Så ja, det er lidt noget lort. Eller det er ikke noget lort, det er bare en anden task. Klokken den er kun 10 lige nu, og jeg føler, at jeg har været op stort set en hel dag. Men det er fordi Freja, hun valgte at vågne klokken 6 i dag igen. Så det var super, Freja. Det er godt, du gider at vække far på den måde. Ja. Er du dygtig? Ja. Ja. Det er så nemt at være far. Der er ikke et øje her i centret. Det er meget rart. Jeg skal have taget hele computeren med her i en menupose. Og så skal jeg se, om jeg kan finde en task. Butikkerne, de burde gerne have åbent nu. Det håber jeg rimelig meget, de har. Altså, det er rimelig cringe. Jeg tænker i hvert fald først lige at hoppe i power. Bare fordi, at det er en nem butik at gå ind og kigge i hurtigt. De har ikke, altså, jo, de har meget, men det er sådan, de har ikke sådan en milliard tasker for eksempel. Så jeg går først lige den og kigger, om de har noget. Hvis de ikke har det, så tror jeg, jeg går en taske, men det ser vi på. Nu går vi lige derinde i hvert fald, og man kan ikke gå op her mere. Super, så må vi gå igennem Sunset. Og det eneste, de havde her i 17,3, som det er det tommer, jeg har, det er rygsække. Så det kunne jeg lige så godt. Altså, jeg har to rygsække. Fjeldrevne putter jeg fandme ikke ned i, så flyver den rundt. Og den anden, der kan jo godt tage rummene ud, så den kan ligge der. Så tror jeg godt lige, man kan klemme den ind. Men problemet er bare, at altså, det er en kameratask normalt. Jeg vil gerne have noget, der fragtes ordentligt rundt i. Så nu prøver jeg lige at gå ned og se, om der er nogle andre. Jeg mener, der er en taskeforhandler lige hernede. Så prøver jeg at gå ned og kigge der. Det kan være, at de har større udvalg. Det håber jeg. Så man fandme en taskriger, og det blev heldigvis sådan en her, jeg havde håbet på. Den vejer faktisk ikke så meget, eller jo, den vejer en fuck meget. Computeren vejer rå meget, men når man lige har den sådan her, så føles det ikke så tungt igen. Så skal lige hurtigt have noget i skruten. Så fik jeg lige hentet til madpakke i morgen. Og nu er jeg snart oppe i lejligheden igen. Freja, hun er lige vågen for middagslur, så vi er lige oppe i bad her. Hvad kaster du den efter mig, du? Din bandit! Det er det min. Er det din? Ja. I dag der bliver altså bare noget nemt noget, fordi at det er søndag, så må man godt. Freja, hun har smidt sin sut væk. Hun har kun en for alle de andre, den har hun smidt væk. Og så fandt jeg så den her, den sut, jeg er ved at koge nu. Den fandt jeg under sofaen. Og så tænker jeg ved, hvor lang tid den ligger der. Så nu koger jeg den, for ligesom at få alle bakterier væk. Så hun kan få den, så hun kan sove nu her. Hun skal sove nu. Det vil være aften. Så ja. Jeg kommer med sutten lige nu, skat. Jeg vil gå ind og putte hende. Jeg redigerer den første video til i dag. Nu imens den er i gang med at rendere, det tager lige det er et kvarter eller sådan noget, fordi det er rimelig lang video, en halv time, hvor der er fem forskellige spor oven på hinanden. Så det tager lige lidt tid, men jeg vil lave Frejas madpakke imens. Den vil jeg lige få smurt og sådan nogle ting, så ja, lad mig få gjort det. Her er der været Freja, hun får med i madpakke i morgen. Det første på dernede, det er en ostehaps, som ligger nede i bunden. Så det er den sidste ting, hun kommer til. Hun formår altid at finde den, som den første alligevel har jeg lagt mærke til. For den er altid væk. En kedelig hamburgersmad ned i. Så putter vi en rugbrødsmad mere ned med noget smørost. Så kommer der en leverstohaj bolle ned i. Og så kommer der en ostemad ned i, hvis det er noget, hun vil have. Så ved siden af, der er der en banan, jeg lige har skåret toppen af. Og putter sådan noget her rundt om, fordi så fylder det meget mindre. Lifehack. Men ved siden af kommer der nogle agurkeskiver. Så har jeg, fordi jeg var nede og købe ærter i dag, så har jeg pillet nogle ærter. Det havde jeg ikke. Jeg har bare taget nogle ærter ud af bønderne, så de ikke fylder så meget. Jeg tror det faktisk, de fylder mere sådan her. Nå, lifehack.
Og så vil jeg lige have plads til sådan en Danomino her mere ned i, så der simpelthen kan få plads til det her og der nede. Stort spørgsmål. Det er da en tæt pakket madpakke, hun har fået med her. Sådan der. Så er der madpakke. Nu vil jeg lige pakke alle hendes ting og sådan noget, så vi er klar til i morgen. Og så skal jeg lige pakke alt det udstyr, jeg skal have med i morgen, for jeg tager direkte, når jeg har afleveret hende i vuggestuen, tager jeg direkte videre på arbejde i Nyborg nemlig. Så ja, nu vil jeg lige i hvert fald lige få gjort det, jeg lige sagde, jeg skulle gøre. Jeg ikke kan huske, hvad det var. Jeg hopper i seng nu, så jeg væsker lige lidt, for hun sover ikke så godt. Jeg tror, det er på grund af varmen. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og tryk på klokken. Og så ses vi i morgen. Jeg må redigere den her video i gang i morgen. Fordi jeg kan ikke nå det nu. Jeg skal simpelthen sove. Tak fordi I så med. Vi ses igen i morgen.